Hvad kan du fortælle om situationen på stedet lige nu, Lennart Steen? Jeg kan fortælle flere ting. En af de ting, jeg kan fortælle, det er i området her bagved mig. Politiet afspærrer hele området herinde bagved, hvor den pakistanske moské ligger. Det, man gør i øjeblikket, er, at man visiterer alle de muslimer, der har været i moskéen, inden de får lov til at gå ud. Man identificerer dem, de skal aflevere navn og adresse osv. Men politiet afhører dem for at høre, om der er nogle vidner. Og en af dem, der var tæt på til at se, hvad der skete, det var dig, Quram Qureshi. Prøv at forklare, hvad var det, der skete deroppe? Jamen altså, jeg kom kørende, og vi ledte efter en parkeringsplads. Så jeg en gruppe unge mennesker, som havde et lille skænderi, og det er jo helt normalt, hvor der samles en gruppe mennesker. Men lige pludselig så hørte man bare nogle skud, og min interesse var, at jeg kom kørende jo med en 10-årig søn, og jeg dukkede ham ned i bilen, og dukkede også selv ned, indtil det hele var færdigt. Der blev affyret måske 15-20 skud. Det var ret ubehageligt, fordi alle løb deres vegne bag varevogne, bag biler, og alle gemte sig. Der var kvinder og børn til stede. Og det er ret kedeligt, fordi det er afslutning på Ramadan, og det er en festdag. Og jeg håber, at dem, der er blevet såret, der ikke er sket noget alvorligt, og sender en velsigne til deres familie også, fordi de kommer nok til at have en skidt dag i dag. Ser du de to grupper? Er det yngre mennesker? Hvem er det, der kommer op og diskuterer? Det var nogle yngre mennesker, ja. Har du nogen fornemmelse af, hvad det var, skænderiet handlede om? Det blander jeg mig ikke i. Det blander mig overhovedet ikke i, hvad det var for noget. Jeg kan heller ikke huske nogle ansigter eller noget. Jeg har heller ikke været interesseret i at snakke med politiet. Jeg synes bare, at hele situationen er lidt ubehageligt. Især for dem, der er blevet ramt. Det er også synd for dem og deres familie selvfølgelig. Jeg håber på det bedste nu. Ser du også nogen, der kommer tillignende til? Nogle lidt ældre mennesker, der kommer til? Ja, på et tidspunkt kom der nogle ældre, som forsøgte at stoppe det. Og det er jo klart, det er jo helt normalt, at når der er nogle ældre til stede, vil de altid forsøge at stoppe en skænderi mellem unge mennesker. Men det udviklede sig så lidt videre, at der faldt nogle skyde, ved ikke hvorfra og hvem og hvordan. Men vi kunne godt høre den selvfølgelig, ligesom alle andre kunne høre den. Kunne du se, lå der nogen såret på selve vejen? Jeg så den ene såret, ja, som faldt ned. Og det var også ret uhyggeligt. Og jeg håber også, at han får det bedre. Sådan lød i hvert fald et af øjenvidnerne her, og det er også det, politiet er op mod, kan man sige, at der er masser af folk, der har set noget. Der er nogen, som jeg også hører Quram sige her, vil ikke identificere ansigter. Det er en konflikt mellem nogen, man helst ikke vil blande sig i. Så politiets opgave bliver også nu at prøve at få de vidner, der har været her, til at snakke, til at fortælle. Men hvis det nu handler om en eller anden indre konflikt, som skulle ordnes, så er der tradition for i det her miljø, at man ordner det selv, og man ikke blander autoriteterne ind i det.